Vi skal til at se på et eksempel med L'Hôpitals regel, som man kan bruge, når man vil bestemme grænseværdier. Og det eksempel, jeg tager fat i, det er grænseværdien, hvor x går med 0 af den her brøk, hvor vi har cosinus til x minus 1 og sinus til x nede i nævneren. Godt. Lad os lige prøve at se, hvad det giver, hvis vi egentlig indsætter x går mod 0 i den størrelse herover. Så hvis vi prøver at finde ser på, hvad er cosinus til 0 minus 1, hvad det bliver lige med, og vi skal også se på, hvad sinus til 0 bliver lige med. Cosinus til 0, den kan vi slå op i en tabel, eller vi kan også vide lidt om, hvordan cosinus funktionen ser ud, og det vi får frem til, det er, at cosinus til 0, det har en værdi på 1, så trækker vi 1 fra herover. Så får vi en værdi på 0. Det er ikke noget problem, når vi beregner en grænseværdi. Men hvis vi gør det samme her for sinus til 0, så får vi også, at værdien her er 0. Det vil sige, at vi har et 0 for oven, delt med et 0 for neden. Og så kan vi ikke rigtig finde ud af, hvad der skal ske. Og så er det, at L'Hôpitals regel kan bruges. Fordi hvis vi har noget, der går mod 0 for oven, og noget, der går mod 0 for neden, kan man se på, hvor hurtigt tingene går mod den her værdi. Og så vil grænseværdien gå mod det samme. Så hvis vi skal prøve at se, om vi kan regne det her ud, så skriver vi det først som en funktion. Lad os bare kalde den. Vi beholder lige grænseværdien med, at x stadigvæk går mod 0. Og så kalder vi den øverste for fx, og den nederste for gx. Det L'Hôpitals regel så siger, det er grænseværdien af det her, hvis de to ting går mod 0, det er præcis det samme som grænseværdien af x, der går mod 0 af den afledte af f af x, delt med den første afledte af g af x. Sådan her. Så nu skal vi finde ud af, hvad f af x, dermed bestemme, hvad f mærke af x er, tilsvarende g af x og g mærke af x. Når vi har styr på det, kan vi så komme videre med beregningen. Så hvis vi siger, at f af x, det var det, der stod for oven, så skulle det være cosinus til x minus 1, og g af x, det skal så være lige med sinus til x. Godt. Som den første opgave, I får, så skal I udfylde her, hvad f mærke af x er. Og skriv udtrykket inde i firkanten her. Og som den anden opgave, der skal I skrive, hvad den afledte af g er, inde i den her firkant. Godt. Det får I et øjeblik til. Når vi skal finde den afledte af et udtryk som det her op, så skal vi differentiere hvert led for sig selv. Det vil sige, at vi skal differentiere cosinus, og vi skal differentiere minus 1 for sig selv. Og når vi differentierer cosinus, så hvis vi lige prøver at skitsere cosinus, så er det en funktion, der starter op med en værdi på 1, og så falder den ned, og så ligger den der og svinger frem og tilbage. Det vil sige, at den afledte, den er flad her, så bliver den negativ. Og det siger mig, at den afledte bliver til minus sinus til x. Og den størrelse herop, minus 1, når vi differentierer den, eller tager den afledte, så bliver det til 0. Så det behøver vi slet ikke have med herovre. Tilsvarende for g af x, der har vi, at den starter med at være sinus. Skitserer vi sinus, jamen, så ligger den her først, går op, bliver maksimal. Og så flader den ud. Og så kommer ned igen, og så den ligger den og svinger her. Så vi skal finde noget, der har en positiv hældning til at starte med. Det vil så være cosinus. Til x. Så det er de to svar, vi skal have fat i. Så skal vi prøve at se, om vi nu kan bestemme grænseværdien. Men lad os prøve at se på det. Så det vi skal beregne, det er nu
at x går stadigvæk mod 0, så skal vi indsætte f-mærke af x, altså minus sinus til x for oven, og vi skal indsætte cosinus til x for neden. Lad os prøve at se, hvad det giver. Sætter vi x ind for oven, så får vi et 0, eller minus sinus til x, hvor x bliver erstattet med et 0. Det giver så en værdi på 0. Og hvad kommer til at stå for neden? Der kommer til at stå cosinus til 0, som har en værdi på 1. Og så i grænsen, der har vi altså 0 delt med 1. Og den kan vi direkte regne ud. Så vi kan egentlig bare indsætte grænsen. Det giver os en grænseværdi på 0. Så det var et meget kort eksempel på, hvordan vi kan benytte L'Hôpital's regel, når vi skal bestemme grænseværdi. Jeg vil vise et lille eksempel mere, hvor man kan prøve at se på for eksempel en eller to polynomier. Lad os prøve at se på, hvad sker der, når vi lader x gå mod meget store værdier for x i anden plus x delt med 2x plus 2. Og det vi kan prøve at gøre først, det er at indsætte den øvre grænse, eller den grænse vi går imod, altså uendelig. Og så kan vi se, at det er for oven. Sætter vi, eller lader vi x gå mod uendelig, jamen så vil værdien af nævneren gå mod plus uendelig. Og tilsvarende, hvis vi sætter x ind i nævneren, undskyld, hvis vi sætter x ind i tælleren, så går den mod plus uendelig, og hvis vi sætter x ind i nævneren, så går den også mod plus uendelig. Og de to størrelser her delt med hinanden, det giver ikke rigtig mening. Så vi bliver nødt til at finde på noget andet. L'Hôpital's regel sagde så, at hvis de her gik mod 0, eller hvis de begge to går mod uendelig, så kan vi differentiere først den oven, tælleren, og derefter differentiere nævneren, og så regne videre på den. Så vi skal stadigvæk se på, at x går mod uendelig, så differentierer vi den her op, så det bliver noget med 2x plus 1 delt med, og så differentierer vi nævneren, som så bliver til 2. Og så kan jeg prøve at se på, hvor havner vi henne her. Sætter vi, eller lader vi x gå mod uendelig, så vil nævneren stadigvæk gå mod plus uendelig. Og sætter vi x hen her i nævneren, så får vi en værdi på 2. Men nu har vi ikke længere uendelig delt med uendelig her. Og så er vi faktisk færdige med opgaven, fordi nu har vi uendelig delt med 2. Det vil stadigvæk være uendelig. Fordi værdien af tælleren kan blive ved med at vokse, og værdien af nævneren er fast. Så værdien af forholdet mellem de her to, den kan blive lige så stor, som vi vil have. Altså bliver den til uendelig. Så det var to små eksempler på, hvordan man kan benytte L'Hôpital's regel til at finde grænseværdier af brøkker.